holde et 3 timers juleshow, tror jeg. Vi har inviteret alle tiders julevært, nemlig Jesper Forkylling. Problemet er, at han har diarré, så han kunne ikke komme. Så vi har fået hans psykotiske fætter med i stedet for. Det er ikke her. Og han hedder Jesper Gedekylling. Hjertelig velkommen. Hvor er det til juleskin og daglige julebog? Du kan nok se, at jeg er grøn, det skyldes en fortrylling. Og jeg er ikke Søren mere, men Jesper Gedekylling. Hey ho homse, det er så sjovt. Hey ho homse, og hun siger hvor. I denne søde juletid vi alle går og frydes, og den der hader julen, ja det skulle bare skydes. For julen er en herlig fest, der taler til dit hjerte, og den der ikke fatter det, de må dø med smerte. Hey ho homse, det er så sjovt. Hey ho homse, og hun siger hvor. De fleste elsker julen nu, og derfor er vi venner. Men den der stadig hellere den, vi ved hvordan vi ender. For nu er julen kommet.